Thank you.
Thank you.
Ja, så bliver det ikke meget større her, hvor der også bliver råbt hurra og bravo i Ebeltoft Kirke, og hvor Kari Postner og Christian Vestergaard bukker dybt for publikum heroppe i koret, hvor de har sunget de her utrolige sange af Richard Strauss her til sidst. Der var det Cecilie, som er jo noget af det største, man kan forestille sig her, hvor vi virkelig bliver løftet op til de her salige højder, som teksten beskriver, og det hele starter med et brændende hedt kys. Det er virkelig høj romantik her, når Strauss